Dagsted, Kuxi Gaming her, og velkommen til den her lille commentary, hvor jeg vil fortælle lidt om min nye kanal, og hvad der kommer til at ske på den. Og ja, det vil jeg starte med det samme. Jeg kommer til at spille Counter-Strike Source, som jeg også gør i den her commentary. Og jeg kommer til at spille Counter-Strike Global Offensive. Det har jeg, men jeg spiller det faktisk ikke ret meget. Jeg ved ikke hvorfor. Men det keder mig ret meget. Så har jeg skrevet Minecraft. Det er nok det, jeg kommer til at spille mest af på kanalen. Det bliver en Minecraft-kanal. Fordi jeg synes, det er rigtig sjovt at spille Minecraft. Og jeg synes, det er sådan et dejligt spil, man altid kan vende tilbage til. Som så mange andre spil. Så for eksempel det næste spil, som nemlig er... Nej. Jo, Tekkit kan man godt sige, fordi det spiller jeg engang rigtig meget, men det spiller jeg ikke rigtig mere. Men ja, det kommer i hvert fald mest til at handle om Minecraft. Og så har jeg skrevet Garage Mod. Det er jeg ret ny til, men jeg er ikke så god til spillet endnu. Så ja, det skal jeg lige lære. Der står på Steam, jeg har spillet 14 timer eller sådan noget. Og ja, Counter-Strike, det har vi spillet i 1559 timer, jeg husker. Så der er sådan lidt mere, hvad kan man sige, professional. Hvad kan man sige, det kender jeg bare lidt bedre. Så har jeg skrevet Skyrim, og det er nemlig de spil, som jeg engang spillede rigtig meget, men som jeg stoppede med at spille, og det håber jeg godt, jeg kunne vende tilbage til. Det er så der med Minecraft, det har jeg også stoppet med at spille rigtig mange gange, men jeg er altid tilbage til spillet. Skyrim, ja, og jeg har klaret spillet, ikke klaret alle missioner, men jeg har klaret det meste af spillet i hvert fald. Og men jeg vil få meget gerne, ja, det vil jeg rigtig gerne starte forfra med spillet og klare det helt fra bunden af, for jeres skyld. Så har jeg skrevet League of Legends. Jeg er meget ny til League of Legends. Jeg oprettede min account i går, og jeg gik level 2, og jeg synes ikke, det var så sjovt at spille, så det tror jeg ikke, jeg kommer til at spille ret meget. Så har jeg skrevet Spore. Det synes jeg, det er pisse sjovt, og jeg har også klaret spillet ved at komme ind til midten af rummelfasen, komme ind til midten af universet. Men det vil jeg med glæde spille en gang til, for det er pisse sjovt. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spillet det. Og det var sådan set de spil, jeg kom til at spille, og jeg regner med her på kanalen, at jeg uploader cirka 3 videoer om ugen. Fordi på min gamle kanal, der var det 1 video om dagen, og det kunne jeg simpelthen ikke overskue. Så for at jeg holder hvad jeg lover, så bliver det 3 videoer om ugen. Det kan godt være, at det bliver flere end det. Det kan godt være, at jeg misser en, det bliver kun 2 eller sådan noget. Men jeg prøver i hvert fald at holde 3 videoer om ugen indtil videre, indtil jeg får mere tid. Men jeg optager med Fraps, hvis der er nogen, der gerne vil vide det. Og ja, det er et dejligt program at optage med. Og jeg har ikke så fandens meget mere at sige. Undskyld mit sprog der. Det må jeg ikke undskylde. Men må ikke det går. Jeg kunne virkelig godt bruge, at I subscribede og likede. Det har jeg virkelig meget brug for, fordi ja, det har jeg. Hvem har ikke det? Min kanal er meget ny, og jeg vil gerne have den ud. Jeg vil gerne have nogen, der følger med. Det er ikke sjovt at lave video til ingen, som jeg gør her lige i starten. Ja, I må meget gerne like og subscribe. I behøver selvfølgelig ikke. Men det var egentlig alt for mig i dag. Jeg har ikke så fandme meget mere at sige, udover at husk at subscribe og like. Og så ja, så har jeg ikke rigtig mere, så det var egentlig alt for mig. Eller jo, vent, der er lige en ting til. Det kill, jeg laver nu i Counter-Strike, det er fucking dope, seriøst. Bang! Headshot. Fordi det var en admin, jeg skød, så jeg spiller ikke på den server mere. Hehe. Så vi ses. Det var Kuxi Gaming her, og det var alt for mig. Så jeg håber, at vi ses. Jeg håber, I subscriber og følger med på min kanal. Farvel.